Vi er til Tatarklub i Kødbyen i København, hvor dagens emne er medarbejderen som kommunikationskanal. Og jeg står her sammen med Henriette Rall, der er direktør i Djøf. I Djøf praktiserer I såkaldt grøn lysledelse i forhold til medarbejderne. Hvad går det ud på? Det går ud på, at der er grønt før der er rødt. Og det vil sige, at i princippet så må man gerne tage initiativ og udvise handlekraft, så længe man holder sig inden for Djøfs strategi. Og det har vi... Det har vi sat i værk, fordi vi gerne vil have, vi har utroligt dygtige medarbejdere, de er højt kvalificerede, de ved faktisk godt, hvad de skal i forhold til medlemmerne, og vi vil gerne sende det her signal til dem og sige, go do, der er grønt, der er grønt, før der bliver rødt. Dermed ikke sagt, at der ikke kan blive rødt, men i princippet, så skal man bare go do. I Djøf har I et meget omfattende uddannelses- og træningsprogram i forhold til LinkedIn og i forhold til blogs og i forhold til Twitter og alt muligt andet, som man skal igennem, før man får lov til at kommunikere eksternt. Hvorfor har I sådan et stort uddannelsesprogram sat op? Altså alt er relativt. Nu siger du stort uddannelsesprogram. Men det vi sikrer os, det er, at hvis vi for eksempel sender medarbejdere ud som eksperter i pressen, eller vi lader dem gå ombord i Twitter, eller at vi lader dem være bloggere, så sørger vi for, at de er klædt på til opgaven, så de også selv har det godt og ved, hvad de skal gøre, og ved, hvordan man professionelt agerer foran et kamera, og hvordan man professionelt skriver 140 tegn på Twitter, og hvordan man på den rigtige måde skriver en blog. Det skal være personligt, det skal være autentisk, og man skal være en god vært på sin blog. Og alle de ting er rigtig gode at vide på forhånd, så man går ud og føler, at man gør et kvalificeret stykke arbejde. I dit oplæg, der viste du helt tydeligt værdien af at have medarbejdere, som for eksempel sidder og lytter med på Twitter, og på den måde er virksomheden eller organisationens antenner udad til at opsnappe ting og kan reagere på ting. Men der er garanteret også virksomhedsledere, der sidder derude og tænker, mine medarbejdere skal ikke sidde og bruge tid på at lytte, fordi så producerer de jo ikke noget. Hvordan finder I den balance imellem at være producerende og kommunikerende? Hele humlen med de sociale medier, det er jo lige præcis at finde der, hvor det giver værdi. Og det, som vi oplever, det er, at det, at vores medarbejdere for eksempel følger med på Twitter, det er, at de kan fange spørgsmål fra medlemmer, og de kan sende informationer og være i dialog med vores medlemmer, og det giver en enorm værdi, men der skal man jo afveje den og hele tiden sige til sig selv, hvad giver mest værdi. Så man kan ikke bare sådan, altså, man skal ikke bare give grønt lys, og alle sidder på Twitter, men man skal jo gå ind strategisk, taktisk og overveje, hvordan bruger vi det her bedst. Og så skal man sørge for at prioritere tiden til det, for det tager også tid at være på de sociale medier. Men jeg tror, hvis man gør det rigtigt og får tænkt sig om, så kan man faktisk opleve, at det, man så er nødt til at prioritere væk, at det altså går lige op, eller man faktisk får mere ud af det ved at prioritere de sociale medier.